det er altid at sørge for, at den individuelle kundeoplevelse i en lidt mere masseproduceret miljø faktisk stadigvæk findes. Så det er et fokus på at individualisere kundeoplevelsen, som er det vigtigste for i hvert fald for vores virksomhed. Jamen det bedste, man kan gøre, det er rent faktisk at sørge for, at man giver en tilstrækkelig grad af automatisering, samtidig med, at man ikke glemmer at få det individuelle præg ind. Og det synes jeg faktisk også var rigtig spændende at høre, at det var der nogen, der havde taget noget konsekvens af og egentlig lavet i den kundecase, der var fra DSV. Jeg tror, at man skal piske sig selv og sin organisation til at tvinge sig ind i den læring, det er, hvordan man egentlig tænker det her ind med nogle supportsystemer, der gør, at man kan servicere bredt, uden at miste det individuelle præg. Det er altid en udfordring, og det tror jeg altid, man kan blive bedre til. Så det er nok det, jeg tog med mig som hovedpunkt i dag. Jamen det vigtigste er, at, og det tror jeg altid, det er, teknologi kan man altid købe sig til. Den kan man få i mange former og shapes og mange, til mange kost. Så jeg tror, det er at få den rigtige teknologi kombineret med den rigtige organisation og den rigtige ånd, som der er. En af de ting, jeg synes var opløftende at høre, det var jo, at uden de rigtige medarbejdere, så er det sådan set lige meget, og det er jeg meget, meget enig i.